Okay, vi prøver lige forfra. 10, 20, 30, 40, du huskede 41, ikke? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 100, 210. 210 plus 41. Hvad er det? 110 plus 41. Hvad er 210 plus 40? Det aner jeg ikke. Hvor mange gange 10 er der i 40? Må se. Eller pap, kan du ikke bare regne det? Jo, hvad sagde du? 210? 210 plus 41. Ja, 40 det er 4 gange 10. Så det er 210, 220, 30, 240, 250. Og så 1 krone oveni. 250 plus 1. 251. Yes. Husker du 251? Ja. Plus 200 plus 52. Ja. Plus 200 plus 52. Hvor meget er det? Hvad for noget? Hvor meget er det? 251 plus 52. Plus 52 plus 200. Ja. 52 det er 100. Og 200 det er 200. 200 plus 100 er 300. 300 plus 251 det er lige med 551. Kan du ikke bare regne det? 551. 551. Yes. Må jeg tjene 551? Er der så mange penge i? Ja. Det ser rundt.